Det er godt. Velkommen til regionsrådsmøde. En særlig stor velkomst til dig, Andrea. Velkommen tilbage. Vi er utrolig glade for at se dig. Velkommen hid. Og Andrea burde næsten have en buket blomster. Men det er det så andre, der har fået jo. Nej, Jens. Du skal ikke overrække din. Fordi der er to, der har blomster på bordene. Og det er to, der fylder rundt. Nemlig Jens Andersen, som blev fyldt rundt her i begyndelsen af august. Og så er der en, der ikke har fyldt rundt, men gør det i morgen. Nemlig Ken Kirk. Og stort tillykke til jer begge. Og husk at tage blomsterne med hjem. Jeg håber, de bliver glade for dem derhjemme. Så har vi et møde i dag, hvor vi har afbud. Paul Erik Svendsen, han kommer om lidt. Men der er afbud fra Paul Sækmose, og derfor er du her. Henrik Skov, du har været her før. Velkommen til. Hold da fast. Iben Madsen har også meldt afbud, og det er også i går så en gammel kending, der er her, nemlig Bo Morhorst. Velkommen hid der. Så er der også afbud for Karen Bavngård, og hendes afbud er kommet så sent. Sygdom. Der gør, at vi har ikke haft mulighed for at indkalde en suppleant for hende. Det er sådan, det ser ud. Er der indvendinger til dagsordenen, eller så vil jeg godkende den? Kan jeg godkende dagsordenen? Det kan jeg. Så skal jeg sige under meddelelse, at jeg har foretaget en formandsgodkendelse. Jeg har på vegne af Regionsrådet godkendt licitationsresultatet vedrørende NAT-screening. Det var nødvendigt, så vi kan indføre NAT-screening fra 1. januar 2009. Okay? Og så vil jeg henlede jeres opmærksomhed på, at på jeres pladser, lige foran jer, der er der noget materiale. Det er der er udarbejdet en lille folder til os som regionsrådsmedlemmer. Den er fyldt med en række praktiske oplysninger om blandt andet kontaktpersoner og alt muligt andet. Hvor ringer I hen, når I er i forskellige situationer? Udover den lille folder, så er der også uddelt en anden folder, der hedder kontur. Kontur står for kommunal nøgletal for regional eller for udvikling i Region Syddanmark. Noget i den stil. Det er i arbejdet med den regionale udviklingsplan og visionen om det gode liv, at man har efterspurgt et stærkere vidensgrundlag for udvikling af planer og indsatser. Og der er det så udgangspunktet, at man med afsæt i disse konturanalyser om de enkelte kommuner vil få et bæredygtigt udgangspunkt for at kunne arbejde med den regionale udviklingsplan og vision om det gode liv. Jeg har set de første. Det har I kunne læse om. Jeg har sendt en pressemeddelelse ud, og der kommer flere på vej, og I vil løbende som regionsrådsmedlemmer modtage dem i takt med, at de bliver udarbejdet. Hvis ikke, så vil jeg gå i gang med at spørge, om det er til spørgetid. Det gør jeg. Vi har ikke på forhånd fået anmeldt spørgsmål. Er der alligevel blandt tilhørende nogen, der ønsker at stille spørgsmål? Hvis ikke, så vil jeg benytte lejligheden til, når vi nu er ved punktet, inspireret af flere af regionsrådsmedlemmerne, blandt andet Jytte, at stille spørgsmål til Bo Libring omkring, ligesom vi også gjorde det med alarmsystemet, telefonsystemet, der var nedbrud. Det drejer sig om den omtale, der har været i regionale medier, de røg også i landsmedierne i går, omkring ydernummer til en praktiserende læge i Sommersted. Et nedlagt ydernummer, en ansøger. Hvad er det, der er op og ned på det? Nogle af jer har haft mulighed for at læse det og høre om det i går. Hvis ikke, så kan I se om det i Infomedia. Jeg synes, jeg vil stille spørgsmål til Bo Libring. Hvad er op og ned på det? Hvorfor kan vi ikke få en praktiserende læge i en enmandspraksis ud på landet? Okay, Bo. Værsgo, Bo Libring. Ja, tak. Jeg skal måske starte med at fastslå, at Region Syddanmark har ikke modtaget nogen ansøgning, og derfor har vi ikke lavet nogen sagsbehandling.
Det, der er sket, det er, at der er en praktiserende læge, som har ringet til praksisafdelingen, og der fået at vide, hvad det er for en planlægning, vi har i regionen. Så der er altså kun ydet en telefonisk rådgivning og ikke foretaget en egentlig sagsbehandling. Praksisafdelingen har ikke kunnet svare anderledes, end de har gjort, og det har jeg heller ikke kunnet, al den stund, at samarbejdsudvalget mellem de praktiserende læger og regionen og kommunerne har vedtaget en praksisplan, som det her regionsråd også har nikket til, som har som indhold, at vi ønsker at fremme nogle typer af praksis, flermandspraksis, og vi ønsker ikke at fremme solopraksis. Grundlaget for, at vi har den politik, det er jo først og fremmest, at vi står i en situation, hvor der helt generelt er lægemangel. I den situation, så ønsker vi at flytte arbejde fra læger over på andre faggrupper, sygeplejersker og andre faggrupper. Og for at have forudsætningerne for at kunne gøre det, jamen så bliver vi nødt til at have lidt større enheder, sådan at man har råd til at have fuldtidsansat hjælpepersonale. Det er derfor, vi peger på, at vi gerne vil have nogle flere lægehuse. Vi vil også gerne have nogle flere lægehuse, fordi det giver mulighed for fremadrettet at lave en bedre kvalitet i det, som vi tilbyder til borgerne. Ud fra en betragtning om, at sygeplejersker, som arbejder blandt andet med kroniske patienter, kan gøre det mere systematisk end den måde, som det foregår på i dag. Og derfor tror vi faktisk på, at der er mulighed for et kvalitetsløft ved at få nogle flere lægehuse. Og endelig så er, kan man sige, det er jo desværre ikke sådan, at der er læger, der står i kø normalt for at etablere sig som sololæger på landet. Tværtimod er den generelle problemstilling, at de nye praktiserende læger faktisk foretrækker at være flere sammen. Alle de her argumenter, det er så derfor, at vi har peget på, at vi ønsker at fremme flermandspraksis. Det forandrer ikke, at ca. 30% af regionens læger, de sidder i solopraksis, og dem kan man sælge, hvis der er nogen, der vil købe dem. Det kan vi ikke forhindre, at man gør, og vil heller ikke forhindre. Så den læge, der ønsker at etablere sig en solopraksis også på landet, har faktisk rige muligheder for at gøre det ved at købe en af de mange praksis, der er til salg. Og hvis man ønsker hjælp til at finde ud af, hvor der er sådan nogen til salg, så bistår vi meget gerne fra regionens side med det. Og man skal altså som sagt huske på, at der taler om et liberalt erhverv. Hvis vi gør det, at vi giver en læge lov til at slå sig ned et sted uden patienter, og giver en gratis lægepraksis, så påvirker det jo i en eller anden forstand markedssituationen ude på et marked for lægepraksiser. Helt konkret så er jeg ikke alt for sikker på, at lægerne i samarbejdsudvalget ville samtykke til at slå et såkaldt nullydernummer, altså en ny praksis op ude på landet. Det strider mod den måde, vi længe har kørt det her på, hvor nye læger er blevet tildelt til eksisterende praksis for at aflaste arbejdsbyrden der. Så selv hvis regionen ønskede at gøre det, så er det ikke usandsynligt, at det vil blive mødt med et nej, der har vetoeffekt fra lægerne i samarbejdsudvalget, simpelthen fordi det vil forringe andre lægers muligheder for at sælge deres praksis, hvis vi forærer en praksis væk. Derudover så skal man jo også tænke på, at der kan være andre sådan afledte konsekvenser. Det vil selvfølgelig være rart for borgerne i Sommersted og den konkrete læge, hvis vi giver et ydernummer der. Men vi oplever i øjeblikket, at lægerne de trækker sig tilbage senere og senere. Det er vi jo sådan set glade for. Vi har en fornemmelse af, at det nok skyldes to forhold. Først og fremmest en stor loyalitet blandt de praktiserende læger over for deres patienter, hvis de ikke kan sælge deres praksis. Men der er formodentlig også, at der er nogen, som sidder og venter på, om de kan få deres praksis solgt. Og der må man jo sige, hvis Region Syddanmark begynder at uddele gratis ydernummer i større omfang, jamen så kan det da godt være, at der er nogle af de læger, der siger, så kan det da være lige meget at dreje nøglen. Og hvis det sker nogle ganske bestemte steder i regionen, hvor en eller to læger færre betyder, at der er borgere, der ikke kan være tilmeldt en praktiserende læge, så har det altså ganske vidtrækkende konsekvenser. Derudover så et eller andet sted handler det her om jo, hvordan man udnytter den lægelige arbejdskraft. Jeg har peget på, at vi ønsker, at man skal kunne ansætte hjælpepersonale, og det er jo fordi, hvis vi har 10% færre praktiserende læger, end vi har brug for, så er der grundlæggende to muligheder. Enten er der 10% af befolkningen, som står uden praktiserende læge, eller også er der 10% af de praktiserende lægers arbejde, der skal flyttes over til andre faggrupper. Og det er altså den sidste løsning, at vi fra regionens side har valgt at gå efter. Og et eller andet sted henne, så er det måske heller ikke den mest hensigtsmæssige udnyttelse af den lægelige arbejdskraft at starte med 0 patienter, og så skulle til at bygge en praksis op på det grundlag. Hvis der var rigeligt med læger, så kunne vi sige, at det kunne vi måske være lidt ligeglade med, men et eller andet sted henne, så er det jo ikke den situation, vi er i. Jeg håber, at jeg har givet et billede af, at der er sådan flere argumenter, som nødvendigvis må tælles med,
hvis man skal tage stilling til et andragende, der kommer ind. Men det er selvfølgelig sådan, at modtager vi en ansøgning, så foregår der en konkret sagsbehandling, hvor de konkrete argumenter, der måtte være for og imod, de vil blive vejet op mod hinanden. Tak til Bo Liberen. Ja, Paul Erik Svendsen. Jeg kunne forstå på dig, at der ikke havde været nogen henvendelse til regionen om det. Så der er ikke noget svar, men altså, vi fremstår jo som nogen, der ville sige nej. Jeg synes, det var en udmærket redegørelse, du gav, men det må være muligt, at den lige kommer ned på et stykke papir, så vi kan nærlæse det i forhold til den her diskussion. Altså, jeg hører, hvad du siger, og jeg kan også godt se, at hvis der er en enkeltmandspraksis, så kan der være noget, altså vedkommende kan kun arbejde i x antal timer, hvem skal så ind og være vikar i ferie og andet, og sådan nogle ting der, men jeg vil i hvert fald godt lige et spadestik dybere, før jeg forholder mig til, om jeg synes, det er helt i orden, at regionen bare lige siger nej, hvis vi ville sige nej, hvis der kommer en forespørgsel. Den redegørelse, som Paul Erik Svendsen han efterspørger, kan jeg sige, den er allerede bestilt. For det gjorde jeg selv i morges. Og når den ligger, så får regionsrådet den selvfølgelig. Ja. Ja, Bjarne Juhl Møller. Ja, tak, men det er jo sådan set gået i den retning, som vi også har håbet på. Jeg synes bare lige, der er en lille sløjfe. Måske har jeg misforstået det, men jeg mente at have læst mig til, at der var en eksisterende praksis, som den her læge ønskede at overtage. Men det kan være en forskydning i, at det måske var et stykke tid siden, han har holdt. For ellers så harmonerer din redegørelse ikke helt med det, som jeg i hvert fald har fået opfattelsen af. Men det vil så sige, at en læge, der er holdt for et halvt år siden, så er hans praksis lukket, og så kan der ikke komme en ny og sige, at jeg vil gerne købe din praksis. Så er den ligesom nedlagt, og så kan man ikke give den til en. Det er det, der er problemstillingen i den her konkrete sag. Så. Men jeg vil også se frem til, at vi lige får det på tryk, fordi jeg synes også, det er udmærket og oplæg, og det giver jo også, hvad skal man sige, en baggrund for, hvorfor at tingene går den vej, som de gør. Men jeg er glad for, at vi får det på papir, så vi kan nærlæse det. Tak. Jeg tror, praksisen har været nedlagt siden april sidste år. Bo Liberen. Realiteten er, at praksisen har været nedlagt siden april sidste år. Det vil sige, at der er ikke en praksis. Patienterne er fordelt til andre læger, og det vil sige, opslår man en lægepraksis på det pågældende sted, så er det en lægepraksis, der starter med 0 patienter. Den måde, det fungerer på, det er, hvis en læge ikke kan sælge sin praksis, så skal man 6 måneder forinden ophør give regionen et varsel, og 3 måneder forinden skal man give et endeligt varsel om, at man ophører. Og når vi modtager det, så går vi selvfølgelig i gang med at prøve at se, hvordan sikrer vi, at patienterne fortsat er tilmeldt en praktiserende læge. Så det er den proces, der er i forhold til de steder, hvor en lægepraksis desværre ikke har kunne sælges. Og desværre er den situation jo altså noget mere almindelig, end at der kommer en læge og gerne vil etablere sig et sted, hvor der tidligere har været en lægepraksis. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har oplevet det før. Tak til Bo. Flot. Vi får redegørelsen, så ser vi, hvad det videre sker. Det var det. Så synes jeg, vi går i gang med dagsordenen. Inden vi gør det, så har vi jo Trine Hauge, som vi plejer. Foreslå 334. Dagsordens punkt 1, forslag til budget 2009 til 2012. Vi skal altså nu i gang med første behandling af budgetterne for 2009 og frem. Ja, vi skal i gang nu, men det politiske arbejde startede vi allerede på vores budgetseminar tilbage i marts måned, hvor vi drøftede en række af de udfordringer, vi står overfor. Jeg synes, det seminar, vi havde på Munkebjerg, var et godt seminar, og jeg mener selv, at det betød blandt andet, at vi kunne komme med vores prioriteringer og vores idéer til Danske Regioners økonomiforhandlinger, som de skulle have nogle måneder efter. Det betyder også, at vi er velforberedte og står godt rustet til den politiske opgave, vi nu står overfor, nemlig at omsætte aftalen fra juni mellem regeringen og regionerne om næste års økonomi til virkelighed for alle borgerne i Region Syddanmark
og for regionens mere end 25.000 ansatte. Og derved, med den aftale som udgangspunkt, leverer vores del af den fælles opgave med at udmønte aftalen. På social- og specialundervisningsområdet er samarbejdet med kommunerne i form af rammeaftalen det helt afgørende omdrejningspunkt. Vi har i regionen en vigtig opgave at løse på socialområdet, ikke mindst med at fastholde og udvikle kvaliteten på vores institutioner. Det gælder såvel for det pædagogiske arbejde som de fysiske rammer. I budgetforslaget indgår, at Odense Kommune overtager 2 af vores institutioner fra nytår, mens Vejle har ønsket at overtage yderligere 1 institution. Derudover sker der en mindre justering i pladstal, takster, belægningsprocenter, men samlet er der tale om stort set uændrede takster i 2009. Det, som vi i budgetlægningen skal være opmærksomme på, er, at der i de kommende år skal være plads til at gennemføre en modernisering af bygningsmassen, også inden for det sociale område. Inden for det regionale udviklingsområde har vi i Regionsrådet en central opgave og et særligt ansvar. Det er klart, at vi som region ikke kan og skal løfte denne opgave uden positivt og dynamisk medspil for de mange forskellige aktører og kræfter, der alle sammen i fællesskab er med til at drive regional udvikling. Altså erhvervslivet, uddannelses- og forskningsinstitutioner, og sidst men absolut ikke mindst kommunerne. I aftalen for sidste år, der fik vi flere penge til at løfte denne væsentlige opgave, regional udvikling. Den regionale udviklingsplan sætter målene og giver retning for udmøntningen af disse midler. Det er vores politiske opgave, at den udmøntning sker målrettet, koncentreret, koordineret, både indholdsmæssigt og i samarbejde med vores mange vigtige samarbejdspartnere. På jordforureningsområdet fik vi med sidste års aftale også flere penge til at løse vores opgave. Helt aktuelt står vi over for forureningen under Grindsted by. I første omgang handler det om at få lavet en samlet status, en samlet indsigt i forureningens omfang. Skulle det vise sig, at forureningen er til fare for borgere, til fare for grundvand, så er vi meget bevidste om vores politiske ansvar og opgave. En så stor og vigtig opgave skal vi naturligvis sørge for, at vi i løsningen af får inddraget alle relevante parter, også finansielt. Og jeg tænker naturligvis på forhåbentlig statslig medfinansiering. Derfor har vi også indledningsvis inviteret både kommunen og Miljøministeriet med i den faglige administrative arbejdsgruppe, der skal følge arbejdet med forureningen under Grindsted by. Endelig er der den regionale del af den kollektive bustrafik. Der er ingen tvivl om, at vi har store udfordringer i den forbindelse. De seneste ugers historier i medierne om kollektiv trafik har tegnet et tydeligt billede af problemstillingerne. Trafikselskaberne oplever svigtende passagertal, og det går ud over indtægterne i busserne. Dette påpegede Danske Regioner også i forbindelse med økonomiaftalen. Vi påpegede det med et konkret ønske om flere midler til netop kollektiv trafik. Men det var desværre et ønske, som vi ikke lykkedes at komme igennem med. Her og nu skal vi have gennemført tilpasninger af de regionale ruter. Men den langsigtede opgave er at få vendt den negative udvikling.
og det vil tage flere år. Og i det arbejde skal vi i grundig dialog med vores omverden. I den dialog skal vi lytte til de synspunkter, der er rundt omkring i regionen. Og derfor har vi et forslag til trafikplan i høring. En trafikplan, hvor grundtanken er, at vi skal sikre målrettet og hurtig transport mellem regionale trafikpunkter. Endelig er der hele sundhedsområdet. På vores fælles budgetseminar i marts fik vi drøftet en række problemstillinger på sundhedsområdet. Nogle af disse problemstillinger er håndteret med økonomiaftalen, som kræftområdet, der fik endnu et løft allerede fra i år. Et løft til at afslutte arbejdet med at indføre pakkeforløb og akut handling på området. På hjerteområdet skal der også etableres forløbspakker, men ikke kun kræft- og hjerteområdet tilgodeses. På finansloven er der afsat penge til forløbspakker, patientundervisning og egenbehandling for patienter med kronisk sygdom. Det gælder diabetes, muskel- og skeletlidelser, ryge- lunger og hjertekarsygdomme. Det er penge, som vi skal søge om. Så på nuværende tidspunkt ved vi ikke, hvor mange midler vi kan få til disse opgaver. Med økonomiaftalen følger også penge til at udmønte de dele af kvalitetsreformen, der følger af sidste sommers trepartsaftale mellem regeringen, de kommunale organisationer og lønmodtagerne. Det bliver en spændende opgave at omsætte disse knap 50 millioner kroner til uddannelse og kompetenceudvikling, moderne ledelse og personalepolitiske initiativer. Vi skal have mod til at skabe visionære og nyskabende personaleinitiativer i Region Syddanmark. Også selvom det indebærer, at vi flytter grænser og gør op med vanetænkning i forhold til traditionerne i det offentlige. Det er helt afgørende for vores muligheder for at rekruttere og fastholde personale, at Region Syddanmark er i front og er i stand til at videreudvikle vores effektive og attraktive arbejdspladser. Inden for realvæksten i økonomiaftalen er der ikke aftalt øremærket midler til psykiatriområdet. Er der ikke aftalt øremærket midler til psykiatriområdet. Jeg har sagt, som det også har været tilfældet med foregående års aftaler, tilfører psykiatrien midler i forbindelse med de årlige satspuljer-aftaler. Det er dem, der indgås i forbindelse med finanslovsaftalerne. Per 1. august i år indførtes en undersøgelsesgaranti for børn og unge, som næste år følges op af en behandlingsgaranti. Desuden er afsat en pulje til udvidelse af kapaciteten, dels inden for retspsykiatrien i 2008 og 2009, og dels i forhold til traumatiserede flygtninge. Selvom psykiatrien tilføres flere midler, er det stadig problematisk, at finansiering af nye initiativer fortsat sker via tidsbegrænsede puljemidler. Fordi dermed så skabes der usikkerhed om den langsigtede finansiering og også for planlægningen inden for psykiatriområdet. I Danske Regioners både forretningsudvalg, men også bestyrelse, har vi kæmpet for at komme væk fra modellen med satspuljer, og den kamp vil vi naturligvis forsøge at fortsætte, og måske får vi også held med os. Det er klart, at forårets konflikt på sundhedsområdet vil få stor betydning for de næste års aktiviteter.
Nu er strejken som bekendt overstået, og både vi som arbejdsgiver, men også vores medarbejdere, kan fortsætte det gode samarbejde og den grundige dialog, som jeg synes var kendetegnende både før, under og også foreløbig efter konflikten. Et samarbejde, der er forudsætning for, at vi kan levere den service, som borgerne har brug for. Jeg tror, vi alle i Regionsrådet er meget bevidste om, at det er den daglige indsats fra vores engagerede og kompetente medarbejdere, der er nøglen til at gøre vores politiske mål og visioner til virkelighed. Men det er et fælles ansvar mellem regering og regioner at håndtere puklen af de ventende patienter, der er opstået fra konflikten tidligere i år. Derfor indebærer økonomiaftalen blandt andet, at det udvidede frie sygehusvalg midlertidigt suspenderes frem til 1. juli 2009, hvorefter det automatisk genindføres. At regionerne forpligtes til at anvende den private kapacitet, der derved frigives i samme omfang som hidtil. At den statslige aktivitetspulje, den såkaldte lykkeposepulje, i 2008 omdefineres til bloktilskud, og endelig, at puklen afvikles så hurtigt som muligt, og på en økonomisk ansvarlig måde, og på en måde, der betyder, at de patienter, der er mest syge og har ventet længst, kommer først til. Det er en stor udfordring for os alle. Ikke bare i forbindelse med budget 2009, men også med hensyn til, hvilke arbejdsbetingelser og styringsprincipper vi giver vores sygehus. Jeg synes, ambitionen må være, at vi tør tænke kreativt for at håndtere hensynet til patienternes ve og vel, samtidig med, at vi naturligvis indretter os økonomisk både fornuftigt og forsvarligt. Jeg ser gerne, at vi viderefører den aktivitetsbestemte afregning med sygehusene, dog i en revideret form, så vi fra Regionsrådets side giver et klart politisk signal om at prioritere indsatsen til fordel for de patienter, der har størst behov. Det vil sige de mest syge og patienter med største gener eller risiko for forværring ved lang ventetid skal behandles først. Det vil betyde, at nogle patientgrupper kan komme til at vente længere end andre. Men det vil altid være en differentieret, forskellig ventetid, som er begrundet i faglige hensyn. Det må være målet. Og hvis det er et fælles mål, så håber jeg, at vi i fællesskab kan finde en god model her i regionen, som samtidig kunne inspirere til en landsdækkende model fra 1. juli næste år. En af vores store opgaver de senere år har været tilrettelæggelsen af fremtidens strukturer på sygehus- og psykiatriområdet. Det er planer, som vil betyde massive investeringer inden for det kommende årti. Økonomiaftalen siger ikke noget om, hvordan økonomien i disse investeringer ser ud. Der er i forbindelse med midlerne til nybyggeri fastlagt en køreplan frem til slutningen af dette år. Her skal ekspertpanelet, som vurderer de enkelte regioners planer og projekter, komme med en indstilling til regeringen. Og til februar næste år har vi en mere sikker pejling af, hvor vi står, når regeringen til hver region giver tilsagn om rammerne for kommende års investeringer. Der er tale om en samlet økonomi,
på i første omgang 15 milliarder kroner ud af disse 25 milliarder, som der er i regeringens fond til kvalitetsforbedring af byggeriet inden for sygehusområdet. Nu har vi prøvet budgetlægning nogle gange, og nu skal vi i gang igen. Og jeg tror, at vi efterhånden alle sammen har fået erkendelsen af, at hvis vi havde det indtryk, at budgetter og budgetlægning i regionerne ville blive så en meget tørt bogholderarbejde, så har vi efterhånden fået også et andet billede på budgetlægningsarbejdet. Jeg synes i hvert fald selv, der er masser af politiske udfordringer for os i regionsrådet, og jeg synes, det er et stort politisk ansvar at løfte for de vigtige velfærds- og udviklingsopgaver, vi skal løse. Jeg både håber og tror, at vi i fællesskab får brugt den videre budgetproces på at tage det ansvar på os og få løst de politiske opgaver. Og jeg tror på, at vi igen i år kan løse opgaverne med et solidt udgangspunkt i vores værdier om åbenhed, dialog og borgerinddragelse, og at vi kan gøre det med udgangspunkt i det forløb, der starter i dag og slutter næste gang, hvor vi har mulighed for i processen at få suget alle synspunkter og ønsker til os, med henblik på at finde et solidt fundament for næste års budget. Hvad siger I andre? Poul Erik Svendsen? Formanden var i sin budgettale inde på udfordringen vedrørende det udvidede frie sygehusvalg, som en gang i oktober formentlig i Folketinget bliver suspenderet. Det er jo der, den beslutning skal tages, som der er blevet snakket om ved regeringsforhandlingerne, danske regioner og regeringen imellem. Og vi har her en problemstilling, hvor vi politisk skal forholde os til, hvilken vej vi vil gå her i Region Syddanmark. Vil vi styre med stram rammestyring, budgetterne skal overholdes og skære aktivitet ned over en bred kamp? Eller vil vi arbejde med en model, hvor vi fastholder hovedprincipperne i vores model for afregning med sygehusene og et udvidet frit valg for patienterne? Jeg holder på det sidste. Ligesom formanden mener jeg, at vi skal have en ambition om, at vi skulle ture tænke kreativt for at håndtere hensynet til patienternes ve og vel, samtidig med, at vi naturligvis må indrette os økonomisk forsvarligt i forhold til de vilkår, der nu er givet os ved den størrelse på den pose, som regeringen synes, at vi skal have. Jeg mener, at vi skal indfri denne her ambition om at kunne fortsætte med nogle af de spor, der var udlagt. Hovedsigtet er, at patienterne behandles så hurtigt som muligt og på en økonomisk ansvarlig måde, så at de patienter, der er mest syge og har ventet længst, kommer til først. Før dem med skavanker kommer de rigtig syge til først. Så jeg mener, selvom det kan være ganske besværligt at skulle leve med en skavank, så kan den måske godt tåle at vente et par måneder, hvor der er anden sygdom, der skal takles med det samme. Jeg mener, at vi bør arbejde hen imod en model, som fortsat tager udgangspunkt i et princip om udvidet frit valg for vores patienter, men hvor vi fastlægger en rimelig ventetid i forhold til sygdommens karakter. På den måde kan vi bedst prioritere. Vi kan prioritere på en intelligent måde, differentieret, til fordel for de patienter, som har størst behov. Og jeg håber, at der kan være stor enighed om det i forbindelse med budgetforhandlingerne. Det er jo blevet sådan, at det system, der har været skruet sammen og har fungeret i 5-6 år, og de ting, jeg siger nu, det har jeg ment hele tiden og sagt hele tiden. Nu kan jeg se, at der også andre, der mener det, og ordene er faktisk taget direkte fra en leder i Fyns Stiftstidende. At det økonomiske forestilling, der kører og styrer sundhedsvæsenet, har udviklet sig til en gang Ebberød Bank. En situation, hvor at man mangler personale, så har det udhulet, altså hvor der har været rekrutteringsproblemer, så har det udhulet det offentlige sundhedsvæsen, det har forgyldt de private ved et system, hvor de har haft et direkte dræn i de offentlige kasser, hvor de private ikke har været udsat for almindelig sund konkurrence. Og derfor så er det vel også sådan,
at vi dels skal finde ud af, hvordan vi vil takle det her ene år, hvor det udvidede frie valg er sat ud af drift. Men samtidig så skal vi jo så også komme frem til, hvordan det skal være bagefter. Og der synes jeg, det kunne være helt fint, hvis vi kunne være med til at sætte en national dagsorden for, hvordan vi gør om et år. Fordi jeg synes, at det ville være en god ting, hvis regeringen ville bevæge sig og lave et andet system, hvor vi selvfølgelig også udnytter private klinikker, men at man ikke har den situation, som vi har i dag, hvor dem, der har en skavank, de absolut kommer til, og dem, der er rigtig alvorligt syge, de kommer til at vente, fordi der mangler personale, som er blevet headhunted til privathospitaler til en helt anderledes hyre. Så hvis vi her i Region Syddanmark kan få lavet et differentieret system, hvor at vi giver en garanti på visse områder, for eksempel, eller stort set på alle skavanker, siger, der er der ingen, der kommer til at vente over 3 måneder, og på andre sygdomme, at der kommer man til lige med det samme, og vi kan få det til at hænge sammen med den økonomi, der bliver budt os, så mener jeg, at vi måske er med til at vise vejen lidt fremover for, hvordan man kan gøre på national plan. Det var tingene omkring sygehusvæsenet, som det her er også på dagsordenen i akutudvalget på torsdag. Det er et konkret forslag til, hvordan vi arbejder med den her differentierede prioritering. Andre ting fra budgettet eller til budgettet. Fra Socialdemokratiets side vil vi specielt holde øje med det vadested, hvor den kollektive trafik har parkeret. Vi er nødt til at gøre noget i forhold til det. Hvad vi kan finde af midler selv, altså vi kan jo ikke selv finde midler. Vi har en bestemt pose penge, og den er bestemt af andre, af staten. Men vi burde afsætte midler til at gå ind og få analyseret, hvad er problemstillerne virkelig i det her, og kunne der eventuelt så frigøres nogle ressourcer, som kunne gøre, at man kunne afhjælpe på nogle ganske bestemte steder, så er vi også parat til at se på det. Ventetiderne, sygehusvæsenet var jeg inde på før. Den præhospitale indsats, mange af de ting, vi snakker om i sygehusplanen, det er noget, der bliver ført ud i livet, eller først er ført ud i livet om 7 eller 8 år. Men her og nu kunne vi godt sætte en anderledes offensiv dagsorden for den præhospitale indsats, sådan at den er sat på plads, når sygehusene bliver bygget eller bygget om. Jordforureningen går for langsomt, og børne- og ungepsykiatrien I stilskift. er bekæmpelse af jordforureningen går for langsomt. Og børne- og ungepsykiatrien må vi se, hvad vi får for satspulje, men altså, vi vil ikke se på, at ventetiderne de eksploderer der. Det var blot for at nævne den palet af ting, vi vil forholde os til i forbindelse med budgetforhandlingerne, og hvor vi jo skal indlevere vores ønsker en gang i begyndelsen 4. september. Otto Lyk. Tak for ordet. Jamen, vi vil i den her budgetforslag gerne rette opmærksomheden hen på 2 væsentlige punkter. Det ene, det er socialområdet, og det andet er psykiatriområdet. Der blev sagt, at kvaliteten skal holde. Vi mener fra konservativ side, at inden for begge områder skal der et kvalitetsløft til. Det har vi set, kan vi læse os frem til, og vi har set særdeles i praksis, når vi har været ude og se på de mange institutioner på socialområdet og inden for psykiatrien sidste uge, hvor vi var på Egely. Og det, som fremgår af socialområdet, der er ganske typisk inden for disse områder, det er, at der bliver budgetteret kun lige til stregen, selvom behovene er væsentligt større. Regionen har i den sammenhæng på socialområdet en tilsynsfunktion, og den tilsynsfunktion ønsker vi, at man varetager meget seriøst og holder øje med og hjælper de forskellige institutioner med at få deres ønsker opfyldt. Med hensyn til psykiatrien blev der sagt, at vi jo er i et dilemma. Dels har vi en 2% produktionsvækst lagt ind i budgettet, og på den anden side har vi en satspuljeordning, altså et dilemma mellem 2 forskellige funktioner, som kan gå hen og blive et problem. Vi ønsker fra konservativ side, at vi også her har skabt opmærksomhed omkring tildelingerne af de økonomiske midler, og det skal ske på en sådan måde, at hverken patienter, pårørende eller personale
på nogen måde kommer i klemme, og at vi stadigvæk kan fastholde den vækst i kvalitet, som vi finder er stærkt nødvendigt på de to områder. Tak. Jørgen Plads. Ja, det har jo været dejligt at høre formandens beretning. Den var bred, og den var faktisk velfunderet på mange punkter, og det er jo dejligt, når formanden har en indgang til tingene, som man kan håbe på vil give pote, når nu det er budgetlægninger i så vanskelige situationer, som vi er nu. Set fra mit synspunkt er det også dejligt, at formanden for sygehusudvalget har en holdning til at gøre tingene så mest så effektivt som overhovedet muligt. Og tredje indlæg om psykiatrien kan jeg bestemt også være enig i. Nu ved jeg jo godt, det er første behandling det her, og man ikke behøver at grave så dybt ned i det. Men der er et enkelt punkt, jeg egentlig godt vil grave lidt i, fordi det er så væsentligt, og fordi jeg har sagt det næsten hver gang, der har været budgetmøder. Og det er problematikken om produktivitetsforbedringer på afdelingerne i vores sygehuse. Det er således, at vi har altid arbejdet med 1, 2, 3, 4 eller 5% produktionsforbedring i vores afdelinger. Og det kan være udmærket. Nu gælder det jo altså bredt i sygehusene, det bliver lagt sammen. Men det bliver også brugt i afdelingerne. Og der var vores formand i sygehusudvalget jo glædeligt med inde på, at det burde man differentiere. Og jeg er bekendt med, at netop i de områder, hvor der er kræftbehandling og akutbehandling, der er mulighederne for at reducere på den lidt kantede facon næsten en umulighed, som kun har den funktion, eller har den væsentlige funktion, at man ikke holder budgettet næstfølgende år, og mange af disse afdelinger har budgetunderskud igennem årevis. Det giver altså nogle medarbejdere, der er mismodige og ikke har det særlig godt. Og derfor vil jeg gerne anbefale, at netop disse afdelinger, der har væsentligt arbejde inden for disse to områder, der undlader vi, altså der beder vi som politikere, at vores direktører undlader at etablere denne standardiserede, meget mekaniske reduktion af midlerne til at holde produktionen. Så er det, at man altid siger, jamen, hvor skal pengene så komme fra? Og der har jeg jo altså lagt mærke til, at den samling af amterne, som man kom i gang med, da staten skabte regionerne, at den er efterhånden gået ganske godt. Og jeg kan da også godt se, at vores medarbejdere på det administrative område har haft en stor og en svær indsats omkring det her. Men nu er det altså sådan, at samlingen er blevet bedre, og så må det være tiden at tage gevinsten hjem, som man siger i industrien. Og derfor vil jeg jo foreslå, at man siger, jamen i stedet for de 2% i vores egentlige kerneproduktion, som er svær, at vi så siger, jamen nu er der altså en 5% reduktion i den halve milliard, vi bruger til at administrere området. Jeg ved godt, det bliver svært, og der bliver hyl og skrig om det, men det må være os, der ligesom peger på, ligesom vi hidtil har peget på produktionsafdelingerne, at de havde bare at spare 2, 3, 4 eller 5%. At nu peger vi altså på nogen, som burde være så langt i processen, at de også vil være i stand til at kunne reducere området. Det var sådan lidt gravning ned i en detalje, som jo vi kommer til at snakke om, selvfølgelig også under de øvrige budgetbehandlinger. Men da den ikke indgår sådan i bilagene, udover at besparelserne står på side 2 og 3 i vores bilag, så synes jeg,
at vi skal overveje det, inden næste gang vi taler sammen om budgetterne. Bjarne Juhl Møller. Ja, tak. Meget har jo allerede været sagt, og også tak fra min side til formanden for en saglig og god gennemgang, hvor han kom langt rundt i det, vi har med at gøre. Jeg vil ikke komme med en længere redegørelse for, hvad vi mener, men overordnet set så forventer jeg da, at vi også i år står bag budgettet. Sidste år kom vi jo med et helt konkret ønske om 5% reduktion af de administrative omkostninger, og ved den lejlighed fik vi jo et løfte om, at det var noget, som vi i Region Syddanmark så på, og det var også noget, som vi så på sammen med de andre regioner. Så en lille smule skuffet over, at vi ikke har fået nogle tilbagemeldinger om, hvordan det nu er gået, men vi har ikke glemt det. Og vi har da også noteret os, at inden for noget, som der her på papiret står effektiviseringspotentiale, 250 millioner af den aftalte realvækst, den er forudsat finansieret af effektiviseringer inden for indkøb og netop administration. Og disse effektiviseringer, de ligger jo så ud over den årlige produktionsvækst på 2%. Det er jo i hvert fald et afsnit, som vi lige med sidste års ønske i år måske nok vil spørge lidt mere ind til i mangel af tilbagemelding, hvordan det gik sidste år. Men vi glemmer ikke, at der kan hentes nogle, skal vi sige, gratis penge hjem til syge mennesker og andre gode formål, hvis vi kan gøre nogle gode indkøb, og hvis vi kan minimere vores administration. Det er ikke sådan, at vi skal fyre folk i bunden, det er slet ikke det, vi efterlyser. Men vi efterlyser jo i disse EDB-tider, at man godt kan forenkle nogle ting, og ved naturlig afgang kan man godt lige træde en lille smule på bremsen og koblingen, inden man bare per automatik ansætter nye mennesker i administrationen. Tak. Lykke de Bois. Demokrati er den mindst ringe styreform. Det har vi jo mærket de sidste måneder. Og vi skal være glade for, at vi kan tage beslutninger og så stå ved dem og sige, hvor er det et godt samfund, vi egentlig har her. Os, der har lige været en tur på studierejse, kan tage hjem og egentlig se, at der er mange ting, vi kan lave bedre og vi kan lave om, men fundamentet er i orden. Det var ikke med glæde, at økonomiaftalen blev indgået. SF, hvor jeg selv var med ved forhandlingerne i baggrunden, godt nok, men vi sagde nej tak, for vi kunne se det, der er sket i dag, og jeg skal ikke hilse fra pensionisterne i dag. Det er første dag på Fyn, hvor de betaler fuld pris. Og jeg har prøvet at køre med bussen, og jeg sank længere og længere ned i sædet. Det er godt nok en grim en, vi har fået lavet der. Men jeg forstår også godt baggrunden, og det er det, vi skal komme frem til i vores budgetforhandling. Det er at gøre ting bedre, og udgangspunktet var godt nok 5 principper, der blev sendt afsted til høring, men vi glemte det 6. princip, og det er jeg også selv medansvarlig for, og det er at give ordentlige arbejdsforhold, for man behøver jo ikke at tage til Sverige for at finde ud af, at de ansatte de skal have ordentlige arbejdsforhold, og så skal de belønnes for det. I dag er der for få chauffører, og den første chauffør, jeg kørte med, der sad og kiggede på den nye plan, han sagde, at jeg siger op nu, for jeg har også en anden uddannelse. Det var at møde klokken lidt i 4 om morgenen, og så få 9,5 times arbejdsdag, og så have andre dage på 4 timer. Det kan man ikke hænge et familieliv sammen på. Og det er egentlig en holdning, vi skal have ud til al vores personale, for i modsætning til andre partier, så mener SF faktisk, at personalet er grundtappen for overhovedet at kunne give noget service ud til borgerne. Det er jo der, at møde mellem den ansatte og så den, der har brug for hjælpen,
En berettiget hjælp, som man betaler til gennem sin skat, det kan ikke hisse nogen op. Det er så selvfølgeligt, og det er dansk. Jeg synes, at det er meget vigtigt at få sagt, at der var 0 kroner til regional udvikling. Og jeg kvitterer for en smuk fremlægning af formanden, fordi det pinder det ud og siger, hvad er det, vi skal i gang med at arbejde på. Det er at vise, at det var forkert, at der blev givet 0 kroner til regional udvikling. Det kan ikke være rigtigt, at man har så flotte holdninger omkring, at man kan komme frem og tilbage mellem uddannelsessteder, at man vil have en veluddannet ungdom, og at man vil have et samfund, der kører gnidningsløst. Og så inde i en budgetaftale sørger man for, at der står, at vi skal lave mindre, men i øvrigt så har vi flere opgaver og flere patienter, der skal til. Det er altså noget, der ikke er skruet ordentligt sammen. Man må beundre den vilje, når vi ser ned i budgetterne, at i 07, de 2%, vi taler om af besparelser, der skal effektiviseres, det er jo ikke 2%, vi har fundet på. Det er 2%, som regeringen forlanger, at vi skal levere. Det er jo ikke, fordi vi elsker det. Men hvad gjorde personalet i 2007? De leverede 6,1%. Der er et potentiale til at lave rigtig meget og lave det ordentligt, og så skal det også betales for det. Man kan ikke gå ind, og det er meget beklageligt, det forløb af strejken fik, man kan ikke gå ind og forlange, at folk de skal lave mere og mere og være færre og færre uddannede hænder til at kunne lave det her stykke arbejde. Omkring årets gang har det jo været flot, at vi har kunne holde til, både i det politiske og i arbejdsstaben, til at lave harmonisering fra gammelt, jeg vil ikke kalde det noget grimt, nogle gamle opgaver fra amternes tid, og så samtidig etablere nye flotte planer fra psykiatrien. Så igen må man sige, det der er så vigtigt for de allersvageste, hvorfor skal det hæftes op på puljer? Det må være en enorm opgave for regionerne at sige, nu vil vi altså af med de puljer. Jeg har fået et spørgsmål fra et folketingsmedlem, om hvad vi vil gøre ved de her behandlinger af de unge og garantier osv., så tænker jeg, hjælp, det er jeg selv, der sidder derinde og har trukket tiden. Altså, vi har jo et ping-pong. I må mærke det meget stærkt over i Venstre, at I har nogle flotte idealer nede på gulvet, nede i det nære miljø, og jeres folk inde på Christiansborg modarbejder det direkte. Det er så sørgeligt for det danske samfund, at den sammenhængskraft, de taler så meget om inde i Folketinget, den etablerer de ikke selv. Jeg ved ikke, om det er, fordi de ikke ved det, men de gør det faktisk ikke. De etablerer ikke sammenhængskraften ned til jer. Altså, jeg tænker på landsbyernes overlevelse. Den er jo helt gal, Carsten Abild. Den er jo helt gal. Og hvem er det, der modarbejder det? Hvem giver ikke pengene? Hvem flytter og laver regler og siger, at vi skal gøre noget andet end det, der er godt, for at lave et samfund, hvor at der er vekselvirkning mellem det ene og det andet? Enorm energi bliver lagt ud i lakkerne, og I er selv derude også. Og så tænker man en gang imellem, jamen det hænger jo ikke sammen. Gudskelov er der lavet en henvendelse til regeringen fra Danske Regioner. Jeg har selv haft en finger med i spillet i noget af det her omkring kollektiv trafik. Nu må de altså give sig derinde, når det kommer på bordet, hvor svært det er at lave den planlægning, og hvor dyrt det er. Man bliver nødt til at give sig. Og minimumskravet, det er da, at man taler sammen. Det er alt begyndelse til noget nyt, det er, at man taler sammen. For SF er den medicinske patient et omdrejningspunkt af rang. Vi vil i den grad sørge for at kigge efter i krogene og se, om de midler flyder derhen, sådan så at vi med sandheden i hånden kan sige til den gamle fru Jensen, at hun er værdifuld lige så længe hun lever, og at hun får den forkromede behandling, ligesom af den, der er på arbejdsmarkedet. Jeg synes, det har været trist omkring de handicappedes vilkår og følge den glidning, der har været ude i kommunerne. Og jeg forstår godt, de er på spanden derude, for I er jo selv derude i kommunerne, nogle af jer, og jeg har også lige været til et budgetformøde til, hvordan det skal ske. Desperationen har været så stor i min kommune, så en venstreborgmester fik lyst til at sige i pressen, at han ville have et forslag i Folketinget, hvor at tavshedspligten hos sagsbehandlerne skulle ophæves. Han sagde det kun én gang, og jeg har aldrig hørt ham sige det siden, det vil jeg lige sige. Men det siger jo noget om, at manden var presset.
omkring nogle sager, og de er dyre, og de kan ikke lave stordrift, og de kan ikke skubbe med pengene, som man kunne engang. Fortiden er forbi, amternes tid er forbi, fremtiden er her, og vi er med til fremtiden. Det vil vi gerne være. Jeg synes, at vi skal blive vrede samtidig over for puljerne. Jeg synes, at vi skal gøre et togt mod puljer. Det kan ikke være rigtigt, at vi skal lave det flotteste arbejde omkring kronikere mellem den praktiserende læge og så hospitalet, og så få at vide, at i øvrigt kan I ansøge om pengene til at udvikle den her nye måde, at almen praksis skal fungere på. Jeg vil også lige sige, at vi skal sørge for at have lægerne med os, for de er krumtappen i økonomien i kommunerne, og når kommunerne har det godt, så vil regionerne automatisk have det også godt. Vi skal virkelig arbejde også på det fællesskab i de kontaktfora, vi har, for vi skal bearbejde dem, at de vil have fællesskabene. Og jeg vil godt være en flue på væggen inde i bestyrelsen i kollektiv trafik. For vi har en vetoret, vi har fået et fornemt papir, vi har et vetoret over for nogle ruter, og de er altså ikke helt elskværdige i hovedet, de kommunale folk, som jeg har mødt. Så et eller andet laver I der bag lukkede døre. SF kan ikke fordrage lukket bestyrelse. Det er bare lige en pointe, vi skal have med her. Men jeg synes, det er vigtigt, at vi er sammen om at sige, fornem planlægning er ikke puljeplanlægning. Lad os dog få dem væk. Det er en hån mod de svageste i samfundet. Tak. Så Nøjes. Jo, tak. Jeg har sådan mest et par spørgsmål, faktisk. Fordi der er sådan nogle ting, der undrer mig i de her forskellige papirer og kommentarer og budget, der er kommet ud. For eksempel i selve budgettet på side 127 står der offentlig servicetrafik i Region Syddanmark. Både med hensyn til det, Lykke Dubois, hun lige stod og snakkede om, med hensyn til den offentlige trafik, så er det måske lidt svært at kalde den en servicetrafik. Men altså, det ved jeg ikke, hvad I synes. For jeg synes faktisk, det er ret pinligt med hensyn til ruterne, og med hensyn til priserne, og med hensyn til pensionisterne og alle de andre, der gerne vil tage bussen. Dem, der rent faktisk gerne vil tage bussen, de kan ikke komme til det, de har ikke råd til det, og de kan ikke komme hen til bussen, og i øvrigt så kører den faktisk ikke alligevel efter planen. Den kommer faktisk først senere, og jeg ved snart ikke hvad. Jeg er heldigvis flyttet fra Fyn nu, så lige nu har jeg ikke det problem. Det er så meget rart for mig. Det ved jeg ikke. Indtil videre har jeg taget bussen 3 gange i Esbjerg, og det fungerer fint. Så Nøjes har ordet. Med hensyn til de der produktivitetskrav, som Bjarne Juhl Møller også var inde på, de der 2% uden beregning, vi skal blive ved med at effektivisere på vores sygehus, det synes jeg jo, som jeg hele tiden har synes, det er noget værd råd, og jeg synes, det er... Der må være en grænse for, hvor længe vi kan blive ved med at effektivisere vores sygehus. Vi løber rundt som skaldede høns derude, skulle jeg til at sige, og det kan vi altså ikke blive ved med, hvis I gerne vil beholde os. Så skal vi derudover effektivisere for 54 millioner. Det kunne jeg godt tænke mig at vide præcis, hvordan det skulle gøres. Der står godt nok det inden for administration og indkøb, men så meget køber vi vel ikke ind, at vi kan spare 54 millioner bare her. Der står noget om begrænset finansiering af kontrolbesøg under vores sundhedsplaner. Jeg kan godt se, at man måske ikke ligefrem skal belønne, at folk kommer hurtigere til kontrolbesøg lige i den situation, vi er i øjeblikket og de næste par måneder. Men jeg synes måske ikke, det er særlig smart at begrænse muligheden for kontrolbesøg for de patienter, der har brug for dem, samtidig med, at man så et eller andet sted straffer de patienter, der har været igennem et eller andet forløb og ikke er helt færdige, bare fordi, at de offentlige ansatte faktisk gerne vil have en ordentlig løn. Det synes jeg lyder lidt ulogisk. Der var en ting til. Jo, det var så et generelt forslag, som nok skal komme på skrift der inden vores deadline. Jeg kan godt tænke mig en beregning på, hvad det kommer til at koste at lave vores offentlige servicetrafik gratis her i regionen. Det sidste udtryk, det er et godt udtryk. Den sidste, jeg har på min liste, det er William Jensen. Værsgo, William. Jo, tak. Jamen, jeg vil starte med at sige, at det ene punkt, jeg har tænkt mig lige at fokusere lidt på, det er netop den kollektive trafik. For som medlem af Fynbussets bestyrelse udpeget her af regionen, så synes jeg, at i øjeblikket
Ja, det er lige før det er ved at blive for sjovt, det her. Først på året kommer Infrastrukturkommissionen med deres rapport, som siger, at hvis ikke vi gør noget, så vil privatbilismen stige med cirka næsten 70% frem de næste 13 år. Det kunne selv regeringen se, at det var da noget, man skulle tage hånd om, og noget, man skulle gøre noget ved. Udmeldingen har jo også været, at man skal have flere til at benytte sig af den kollektive trafik. Det siger regeringen, det er deres målsætning, det siger trafikministeren. Så er det jo rigtigt, som Carl Holst siger, så går man til forhandlinger omkring vores økonomi, peger på det problem, at her har vi altså en opgave, som vi skal løse. Vi er sat til at løse det her sammen med kommunerne i de her trafikselskaber. Ikke en krone fik vi. Og efter hvad jeg har konstateret, så har kommunerne heller ikke fået noget. Og vi sender en plan i høring nu, hvor der skal indsigelsesfristen er nu her den 1. Og hvor vi siger til kommunerne, jamen de regionale opgaver, det er at løse de større byer, en mere direkte trafik og en større frekvens. Okay, det var så vidt godt nok, hvis man så kunne sige, at kommunerne havde fået de penge til de ruter, de så skulle overtage, for at sikre, at der er den mulighed for, uanset hvor man bor i regionen, at man kan blive betjent med en kollektiv trafik. Men det er der ikke. Og jeg synes, det er frustrerende, fordi når vi så hører det, der sker nu i dagspressen, altså læser det i dagspressen, så fokuserer de, i hvert fald sådan som jeg læser det, på, at det er her, appen skal placeres. Det er i regionen, det er i kommunerne, og det er i trafikselskaberne. Men som Carl Holst har gjort opmærksom på, så har vi de penge, at vi får stillet til rådighed til de opgaver. Vi kan ikke prioritere om imellem dem. Og dem kan vi jo se på side 17 i vores bilag, hvad det er til regional udvikling. Og så er mit spørgsmål, er det erhvervsudvikling på de 106 millioner, vi skal tage af? Er det miljøforurening på de 77? Eller er der bud fra den borgerlige side om, hvordan man vil gøre den kollektive trafik bedre, og hvordan man vil finansiere det inden for de her rammer? Det er ikke sikkert, at I vil sige det i dag, men jeg håber, at der vil komme et bud på det i løbet af forhandlingerne her omkring budgettet. Fordi det hænger ganske enkelt ikke sammen. Det vi nu i trafikselskabet Fynbus har sagt til dem, det er, at det forventede underskud, de har på 832.000 i år 2008, det skal vi se nogle forslag til, hvordan man vil fjerne ruter der. Hvor tror I, de vil blive fjernet? Er det der, hvor der er mange folk med, eller er det ude i de tyndt befolkede områder? Har et bud på det? Mit gæt, det er de tyndt befolkede områder, der må bøge her igen. Men det er jo ikke nok. Vi har et forventet underskud i forhold til 2009-budgettet, som man også skal komme med forslag til. Vi var momsfritaget før. Det giver et underskud, som vi også kan se på tallet, på omkring 20 millioner. Nu. Vi har en øget omkostning til trafikselskaberne, som betjener os på omkring 9%, og vores tal bliver fremskrevet med godt 3%. Hvordan får vi den til at hænge sammen? Hvad mener Venstre, når de går ud og siger, at de vil have flere folk i den kollektive trafik? Det må da være nogen af Venstres medlemmer af regionsrådet, der kan løfte sløret for.